I det følgende vil jeg snakke om dekoratorer i Python. Inden da, lad os lige kigge på, hvor langt er vi kommet kurset. Så kursets emner dækker introduktion til programmering, og det har været de første 14 slides. Det femte emne om tuples og comprehensions er temmelig Python-specifik, men også et generelt programmeringsemne. De resterende forelæsninger vil være mere orienteret mod det, vi vil kalde videnskabelige anvendelser. Hvilke pakker findes der i Python til at løse forskellige ting med data? Den her forelæsning, der snakker vi om dekoratorer, som er et meget specifikt Python-begreb, som dog er indeholdt i rigtig, rigtig mange pakkerne. Så det er godt at have kendskab til, hvordan man anvender dekoratorer, måske mindre, hvordan man selv laver dem. Men den her forelæsning vil vi kigge på, hvordan laver vi vores egen dekoratorer. Det skal nævnes, at Gutenberg-bogen nævner overhovedet ikke, at der findes dekoratorer. Så det er ikke et begreb, når man normalt dækker i introduktion til programmering, men det er vigtigt, hvis man skal kunne programmere i Python. Så hvad er en dekorator? Ja, en dekorator er faktisk kun noget syntaktisk sukker. Så lad os antage, at vi har en funktion. En funktion her, func. Den tager nogle argumenter, den gør et eller andet, lad os bare sige, den ikke gør noget for et øjeblik. Der kan man så inden funktionen skrive snabelag og så nogle dekoratorer, typisk står det bare en. Men det er anvendelsen af en dekorator, man skriver snabelag, navn på den dekorator, man gerne vil anvende. Det, der i virkeligheden sker, det er, ja, først erklærer man funktion, som man plejer, det er func, og så laver man funktion, og derefter, ja, så bliver de her dekoratorer anvendt på funktion. Men de kalder ikke funktion, så dekorator 1, den tager funktion, vi lige har defineret, som argument, og den returnerer så en ny funktion. Hvis man har flere dekoratorer, så er output for den første dekorator, som er en funktion, bliver så givet som input til den anden dekorator, som skal returnere en funktion. Den resulterende funktion, hvor gemmes den? Ja, den gemmes bare under navn, som den oprindelige funktion havde. Så man starter med en oprindelig funktion, func, som så bliver lavet om til en ny funktion, som bliver gemt under det samme navn. Så det, der står til højre her, det er det, der faktisk sker. Syntaksen i Python, ja, vi kan bare skrive snabel foran, for at undgå at skrive alt det over til højre igen og igen. Man skal lige bemærke, at hvis man har flere dekoratorer, så udføres den nederste først, så er den ovenover og så fremdeles. Ligesom til højre, hvis vi har et eller andet argument til en funktion, så udføres det. Resultatet af det anvendes så på den næste funktion. Men bemærk, alt det her, det er funktion, vi har med at gøre. Så det her vil vi gennemgå i detalje i næste slide. Lad os se, hvad er en funktion. Lad os lige gå tilbage og recap, hvad er en funktion. Så en funktion plus, vi kender, at vi kan i Python skrive 3 plus 5, ja, det returnerer tallet 8. Så plus er en funktion. Vi har den her funktion, der hedder sort, hvor vi kan tage en liste argumenter og sortere dem. Hvis vi gerne vil have sorteret efter en bestemt ordning, så findes det her keyword-argument len, hvor vi kan komme med en funktion, som så senere bliver anvendt på hver af de her elementer i listen. Så her, hvis man giver funktion len, som det, man skal sortere efter, så får man dem her ud efter sorteret længde. Det kan vi så gøre ved at prøve at køre det i Python, så lad os lige prøve at køre det i Python. Så nu tager vi os lige sorted, hvor vi kalder det på listen et eller andet DEFG, J, som så er to tegn, og ABC, som har tre tegn, så det er det, vi gerne vil sortere. Normalt bliver sorteret efter alfabetisk, men hvis vi nu her angiver, hvad vi vil gerne sortere det efter, så den her key, hvor vi angiver, at det skal være længden af elementen, vi skal sortere efter, så bliver vi sorteret den her rækkefølge. Så det er, når vi anvender et argument til sortet, som er en funktion, i det her tilfælde den.
Hvad er en dekorator så? Ja, en dekorator er bare noget, der tager en funktion ind og propper en ny funktion ud. Den propper ikke en værdi ud, den propper en funktion ud. Så lad os prøve at kigge på det. Hvad var funktioner? Så vi ved, at vi kan definere en funktion f, for eksempel f af x. Ja, den tager et argument, det har vi set så mange gange før. Vi kan definere 3 gange x. F tog et argument, så hvis vi kalder x for eksempel 7, får vi 21. En anden måde, vi kunne erklære funktioner på, det var de her lambda-udtryk. Så vi laver en funktion her, den har ikke et navn. Lambda, den tager et argument x, den kunne resonere 4 gange x. Nu har vi lavet en ny funktion. Vi kan dog ikke kalde den, fordi vi ikke har gemt den nogen steder, så lad os bare gemme den i en eller anden variabel navn, eller en l. Så nu er variablen l, det peger på en funktion. Så l er en funktion. Og nu kan jeg kalde den her funktion for eksempel på 5, og så får jeg sådan 4 gange 5, som er 20. Lad os nu prøve at lave en lidt mere interessant funktion, så vi definerer i. Den tager et eller andet argument, som er en funktion. Lad os bare kalde det en argument f. Og så det andet argument, det er en variabel x, som skal bare være et tal. Og så ønsker vi så, at den skal resonere, hvor vi kalder f på x, og så lægge 1 til. Så hvis jeg nu kalder i på den funktion, jeg lavede i starten, f, som gangede et argument med 3, og jeg kalder det her på 7, så hvad der sker, det er, at f bliver overført til funktionen g, hvor f så bliver evalueret med x lige med 7, så det bliver til 21, og så bliver vi 1 til, som det bliver 22. Jeg kunne nok kalde g på lambda med 7, og da l gange med 4, så får jeg nu 29. Så her har jeg både brugt lambda-udtryk og normalt definerede funktioner som argumenter til en ny funktion. Og det er det, dekoratorer går ud på, det er at lade funktioner være argumenter til funktioner, og returnere en ny funktion. Nu kan vi så definere en ny funktion h, for eksempel. Så definere en ny funktion h, den skal bare tage et argument, en anden funktion, og det skal nu returnere, det er en ny funktion, så det kunne bare være et lambda-udtryk, som tager et eller andet argument, kald på f, og lægge en til. Så h tager funktion, og returnerer en funktion, det er den funktion, vi vil gøre, det tager den oprindelige funktion, eller på det argument, man nu vil give på det tidspunkt, og lægge en til. Så hvis jeg nu kalder går på min oprindelige l for eksempel, hvad får jeg ud? Jeg får en lambda-udtryk ud på. H resonerer jo et lambda-udtryk. Den kan vi gemme et eller andet sted, skal vi kalde det k, så vi gemmer h og l i k. Og nu er k en funktion. Og den kan jeg så kalde på 6 for eksempel. Hvad vil jeg få ud? Ja, k. Den her havde jo, det var en kald til k oprindeligt, som returnerede en funktion, hvor vi tog det her f, som nu er l. Og l, det var det, der tog et argument. Nu er det argument 6. Gange det med 4, så f af x blev til 24, og vi lægger en til, og så får vi 25. Men her har vi set, at h tager en argument, men som er en funktion, og returnerer en ny funktion. Og det er det, vi skal bruge. Og det er så det, vi skal bruge i rigtig mange af de her løbende eksempler, der kommer nu omkring dekoratorer. Så lad os gå bag det tilbage til sliden. Så de her slides vil jeg nu lave meget ikke særlig interessant dekorator, som bare lægger en til. Men lad os kigge på eksempel. Så her er det første eksempel. Vi laver en funktion square. Vi har en funktion her, der tager et argument x og bare tager kvadratet af det. Jeg kan tage en funktion cube, som bare tager den tredje potens af det. Så i square og cube, det er to ganske almindelige funktioner. Nu har jeg en ny funktion plus heroppe, som bare skal lægge en til. Den kunne jeg så kalde
plus 1 på square 5. Square 5, det vil være 25, plus 1, det vil være 26. Og derfor skriver du 26 cubed, så skriver 126. Hvis vi nu af en eller anden grund finder ud af, at alle steder i vores program, når vi kalder square cube, der skal vi bagefter kalde plus 1. Jeg må ikke spørge mig hvorfor, men sådan, lad os antage det. Så vi gerne, i stedet for at skulle, hver gang vi kalder de her funktioner, i stedet for at kalde plus 1 forefter, hvordan vil vi slippe af med det? En måde at kunne gøre det på, det var så, hvis vi laver en ny funktion, hvor vi ind i square cube, nu skriver plus 1. Så hvis square tager et argument, 5, så vil 5 i anden, så vil vi kalde plus 1 bagefter, inden vi returnerer. Så lad os hver gang vi kalder square, bliver plus 1 automatisk kaldt, sammen med cube, plus 1 bliver automatisk kaldt. Det er en løsning, så slipper vi på alle de steder, hvor vi kalder, og skriver plus 1. Det vil så være træls, løsning, hvis det nu inden de her funktioner står rigtig mange return statements, så skal vi huske for hver return statement at skrive plus 1. Der kan man oplagt lave fejl. Så det mål er at lave en generel teknik, hvor vi kun skal skrive et sted, at når vi returnerer noget, skal vi huske at lægge en til. Det er det mål. Så lad os kigge på den næste. Så her har vi så lave den plus 1, som bare returnerer x plus 1, ja, square og cube som før. Men det vi nu gør, det er, at vi husker de oprindelige square og cube funktioner i nogle nye variable. Så square og original og cube original refererer nu til de oprindelige funktioner her. Nu laver vi så en ny funktion her, lambda x. Hvad gør den her funktion? Ja, den tager et x, den kalder den oprindelige funktion square original, som returnerer til square her, og så kalder den plus 1. Den funktion, det tager kvadrat og lægger 1 til. Hvor gemmer jeg den? Jeg gemmer den i variablen square. Det, der er så interessant her, det er, at square er den variabel, der refererer til den her funktion. Square original refererer til den oprindelige funktion her. Så selvom square kalder en funktion, som kalder square, så er det det her den oprindelige funktion, vi kalder, da vi har husket den i square original. Så nu vi kalder square på 5, så kalder vi virkelig en plus 1 på den oprindelige square, som er ja, den, der står heroppe, og vi får igen 26. Så det er en måde, at vi kan lave vores funktioner, som vi vil. Hvis vi gerne vil tilføje funktioner, der skal lægges ind til, så kan vi lave funktionerne en gang til, men hvor vi tilføjer et kald til plus 1. Og her har vi så brugt lambda-udtryk til at lave funktionerne en gang til. Det var en løsning. Jeg stadigvæk ikke bruger dekoratorer. Så her er en ny løsning. Så vi har stadigvæk plus 1 som funktion herop, der tager værdi og lægger 1 til. Vi har square og cube hernede. Men nu laver vi en plus 1 decorator. Så vi laver en dekorator. Noget, der kan tage en funktion f og returnere med en ny funktion. Det er så et lambda udtryk. Den nye funktion, den tager et argument. Det første, den gør, det er at kalde det oprindelige f her, og når jeg får det svar, så lægger jeg 1 til ved at kalde plus 1. Og nu har jeg fået mulighed for at kalde plus 1 på min square, og jeg, hvis jeg kalder plus 1 på square, så returnerer man nu en funktion, nemlig det her lambda-udtryk, som kalder square og lægger 1 til. Den gemmer jeg så igen i square, så jeg omdefinerer det her square til den her square. Cube tilsvarende. Jeg har den oprindelige cube herover, og den plus 1 decorator som funktion. Funktionen bliver husket. Når vi så returnerer den her funktion, vil den så kalde plus 1 på resultat af den oprindelige funktion. Vi vil kalde square 5, vil nu give 26. Så nu har jeg de oprindelige plus 1, square og cubed, og hvis jeg skal tilføje den her funktionalitet med at lægge en til resultat, så skal jeg kun én gang for alle sige, square skal være lige med dekorere funktionen square med plus 1. Så nu begynder vi at nærme os en rigtig dekorator. Jeg er stadigvæk ved samme eksempel. Så
har plus 1. Vi har plus 1 dekoratoren, eller plus 1 på f. Men nu bruger vi den her syntaks fra Python, der siger plus 1 decorator. Og hvad var det lige den gjorde, så vi lad os lige gå tilbage til den oprindelige slide her, hvor vi definerede, hvad en dekorator var. En dekorator på en funktion her, så nu har vi kun en, det er vores plus 1. Den tager vores funktion her, det kunne være square eller root. Og det den gør, det er, at vi definerer først vores square eller cube. Og bagefter, så kalder vi bare vores dekorator, decorate plus 1 på den her funktion. Og tildeler den til square. Og hvis det er square, vi dekorerer, så bliver square sat til det. Det er præcis det, vi gjorde i det sidste eksempel, vi havde her, hvor vi gik ind og dekorerede. Så plus 1 decorator med to funktioner og kaldte den her dekoratorfunktion på den og tildelte det samme navn. Så derfor, i stedet for at kalde plus 1 decorator her og skrive square to gange, så kan vi her på næste slide bare skrive plus 1 decorator foran. Så vi har plus 1, som vi havde før, dec square, cubed. Vi skal lave en decorator, som vi så kan skrive foran. Hvis I gerne vil lægge to til, jamen så skal I bare skrive nemlig plus 1 decorator to gange foran. Den her løsning her, hvor vi laver først en funktion, og bagefter laver vi den her dekoratorfunktion, der tog en funktion og kaldte opretten i plus 1. Det vil man typisk gøre ved at sige, nej, lad os lave en plus 1 decorator, og ind i den lave en lokal funktion, hvor vi kender f. Og så kalder vi, når vi kalder plus 1 decorator på en eller anden funktion, så resonerer vi bare plus 1. Vi kalder ikke plus 1, vi resonerer bare den her plus 1 funktion. Det lever i et namespace, hvor f er nu den funktion, vi lige har overført. Og når vi så kalder, så lægger vi bare, kalder vi fx og lægger 1 til. Når plus 1 decoratoren anvendt på square, ja, så er square det, der bliver tildelt til f. Plus 1 er den her, hvor f nu er square funktion, så jeg får en funktion tilbage. Så den plus 1 anvendt på square returnerer en funktion, det den returnerer. Det er plus 1, så jeg kalder i virkeligheden plus 1, når jeg senere hernede kalder square. Så jeg kalder jeg square med 5, så 5 bliver til en del x, så kalder jeg f af x, og f, ja, det var jo den oprindelige square, der stod her. Så jeg kalder square på 5, det bliver 25, længe 1 til det 26, og det resoneres. Og derfor står det 6. Så det her, det er en anvendelse på lokale funktioner inde i funktioner ved konstruktion af dekoratorer. Man kan nok gøre det som på venstre side. Først lave funktion, og så bagefter lave en dekorator, hvor man returnerer en ny funktion. Det kunne være et lambda-udtryk eller en lokal funktion, som vi gjorde her også. Det er mange måder at lave dekoratorer på, men næste funktioner giver næsten, vil jeg sige, det pæneste kunne. Sidste instans af det her, vi har plus 1 dekorator. Nu har vi kaldt to gange her på, så square, ja, 5 i anden, det er 25, hvis jeg kalder plus 1 decorator en gang, 26, plus 1 decorator en gang til, så bliver resultatet to større, og så derfor bliver svaret 27. Det man skal huske, det er, at dekoratoren bliver anvendt nedfra og op efter. Vi laver en funktion, og hvordan en plus 1 decorator returnerer man en funktion, prøver vi ind i plus 1 decorator, returnerer man en funktion, det er den, der hedder square bagefter. Hernede har jeg så anvendt 3 gange, og 5 i 3, det var 125, så 3 gange har jeg lagt 1 til, det giver 128. Så det her, det er anvendelse af dekorator og anvendelse af den samme dekorator flere gange. Argumenter til de her funktioner. Hvordan håndterer vi dem? Hvis vi nu vil lave en generel funktion,
der tager og udfører en funktion to gange. Så vi laver en funktion. Hello world. Det eneste, der gør, nu skal udskrive til skærmen. Hello world. Den vil vi gerne kalde to gange hver gang, vi udfører den. Så derfor laver vi en dekorator, der hedder run twice, som vi kan skrive foran, som så gør, at hver gang jeg kalder funktionen, så bliver den udført to gange. Så her er hello world, vi kalder den. Vi kalder den dekorerede version af hello world, som skal udskrive to gange. Så hvad er run twice? Ja, den dekorator, som vi har defineret heroppe, som tager en funktion. Den må, hernede hedder så hello world funktionen. Den bliver proppet ind i. F er hello world. Vi returnerer en funktion, nemlig den lokale funktion wrapper, som bliver defineret her. Så wrapper er funktionen, det bliver defineret. Så hello world, når vi kommer herned, er i virkeligheden wrapper her, hvor F er den oprindelige hello world funktion. Så når jeg kalder wrapper herned, det er de to rundt. Den T så betyder, at jeg kalder hello world uden argumenter, jamen så kalder jeg F to gange. Og derfor bliver hello world udskrevet to gange. Wrapper er et meget typisk navn, man ser anvendt, når man ser definitioner på dekoratorer. Hvad hvis funktionen, vi havde her, og nu skulle tage argumenter? Her kalder vi F uden argumenter. Hvis vi nu, der hvor vi kalder hello world, skulle have nogle argumenter med over, vi vil gerne have, at de argumenter, der kommer med herover til hello world, nemlig wrapperen, de skulle sendes videre fra wrapperen ned i funktionen. Og det gør man ved at sige, at wrapperen kan tage nogle argumenter. Her vil så bruge stjernenotationen til, at vi får et vilkårligt antal argumenter med over. Alle de argumenter sender vi så over til funktionen f. Args er jo en tube. Alle argumenterne, hvis stjernen foran i kaldet, jamen så bliver de overført som enkelte argumenter til f. Så hernede har jeg så kun kaldt med Mars, så Arcs bliver tuben med et element, nemlig drengen Mars. Stjerne Arcs hernede bliver så oversat til et argument, som er funktion F. Og hvad er funktionen, vi anvender den her rundt faktisk på med argument? Ja, det var hello-funktionen, og hello-funktionen tager et argument. Så tekst her. Det bliver sat til Mars, så derfor skal vi hello Mars hernede. Og da vi har kaldt F to gange herop, så er det derfor, det kommer to gange hernede. Her har vi så hello world. Den tager ingen argumenter. Så args herop, det vil være den tom tubel, eller tubel af længde 0. Og det bliver bare et kald til F her af længde med 0 argumenter. Men vi kan stadigvæk anvende den her mere generelle run twice på funktioner, der ikke tager argumenter. Så et spørgsmål til jer, som I kan tænke over. Her er et stykke kode. Vi laver en funktion dobbelt. Vi laver en funktion add free. I begge dekoratorer. Jeg laver en funktion 7 hernede, en meget kedelig funktion, som ikke tager nogle argumenter, altid vil returnere 7. Og når jeg kalder 7 hernede, så skulle den gerne returnere 7. Hvis jeg ikke havde proppet nogle dekoratorer foran, så skulle den bare skrive 7 ud. Men nu har jeg så tilføjet to dekoratorer. Og jeg udskriver det her program. I kan pause videoen og tænke over det. Og svaret kommer nu. Så skynd jer at slukke videoen, hvis I vil ikke se svaret. Svaret er 20. Så i det her eksempel, der havde vi, at vi kaldte 7. Den kaldte vi en gang her. I virkeligheden var det så 7 en funktion. Den havde vi lavet om ved hjælp af add 3. Hvad var add3? Det var en wrapper, der tager nogle argumenter, dem sender vi videre til f. Nå ja, det kommer ingen argumenter ind til 7, så f er 7. Argumenterne er tomme.
Så den her vil bare returnere 3 plus, hvor var f? Ja, det var 7. Den returnerede altid 7, så det her er en funktion, der vil returnere 10. Den funktion, så hvis man kalder den funktion, hvis man kun er noteret med add free, vil altid returnere 10. Nu tager vi den funktion og propper ind i dobbelt, så det f heroppe, det er svaret. Det er den funktion, der altid returnerer 10. Så når jeg kalder f hernede uden argumenter, så wrapperen får ingen argumenter, når jeg kalder f, men det var den funktion, der altid returnerede 10, jeg ganger med 2, så jeg får svaret 20 tilbage. Det var så det første spørgsmål her til jer. Her kommer så et eksempel på at anvende dekoratorer til at tjekke, om argumenterne til en funktion er det rigtige. Så jeg vil sige, at vi har en funktion, intetsesom, som skal tage en række argumenter. Så intetsesom tager nogle argumenter her. Det kan tage et vilkårligt 0, 1, 2, mange argumenter. Det vil aks blive 1000 af alle de argumenter, man kalder på. 1, 2, 3, 4, der er arkstuplen med de her fire elementer. Vi vil kalde sum på den, der vil lægge tallene sammen og give værdien 10, som returneres. Inden det vil vi så tjekke, om alle argumenter faktisk er is instance af int. Så for hvert x en arks, så for hvert af tallene 1, 2, 3, 4, tjekkes vi, at det er en instans af int. Det vil være sand eller falsk. Den liste er sand falsk, fordi vi tjekker, om alle udsagn er sande. Hvis ja, så er den her assertion korrekt, og Python vil fortsætte med return statement. Hvis det er forkert, så fortsætter den med at kaste en fejlmeddelelse, nemlig en assertion error, hvor den her fejlbesked bliver sendt med ud. Således at Python vil svare med assertion error, den besked vi har sendt med. Så det her er en måde, vi kunne tjekke, om alle argumenterne i funktionen er instituteret. Det vil jeg gerne bruge dekoratorer til. Så her vil vi lave en dekorator, en funktion, en force, integer. Den tager den funktion her, integer sum, som vi gerne vil beregne. Integer sum tager bare nogle argumenter og beregner summen af de her argumenter. Dekoratoren, vi skriver foran, at den skulle gerne tjekke, om argumenterne er hele tiden, inden vi kalder den her integer sum. Den dekorator, der skal tage vores funktion, integer sum, det er den, der hedder f4. Og resonerer en ny funktion, det er den her wrapper-funktion, som bliver tildelt integer sum, således når vi kalder integer sum hernede, så er det i virkeligheden wrapperen, vi kalder, hvor f er bundet til den oprindelige funktion integer sum. Så vi kalder wrapperen med args, det er 1, 2, 3, 4 her, det er argumenten, de kommer ind i args. Vi tjekker ligesom før, om alle tallene er hele tallet, hvis ikke, så kommer den assertion-fejl. Alle argumenterne er integers, jamen så går vi videre ud for den her linje, hvor vi tager de argumenter, vi nu gav wrapperen, nemlig 1, 2, 3, 4, dem giver vi videre til vores oprindelige f, som er den her funktion hernede, som bare beregner summen. Hvis jeg forsøger at beregne integers som, så kalder den her funktion med noget, som ikke er en integer, nemlig en float, så vil assertionen fejle, og vil få en fejlmeddelelse om, at her er noget, som ikke er en integer. Lad os konkludere lidt her, det er at definere dekoratorer, skrive en dekorator her, det kan være lidt kompliceret. Det at anvende dem, det skal være nemt. Det er målet med den her syntaks, man indfører i Python, det er at anvende dekoratorer er nemt. Og der findes rigtig mange dekoratorer i Python-biblioteket, og de skulle gerne alle sammen være relativt nemme at bruge. Det at lave dem, det er den svære del af det, som nok ikke er det vigtigste at tage med på den her forelæsning. Nu kommer så en endnu mere avanceret ting. Det er, at man kan lave dekoratorer i Python. Og her laver jeg en
En dekorator, det tager argumenter. Og før har vi kun haft set dekoratorer, som er funktioner, men der står ingen argumenter her. Men man kan lave dekoratorer, som tager argumenter og anvender dem på sin funktion. Ligesom før, vi definerer først funktion, det er vores oprindelige funktion. Hvad betyder argumenterne så? Ja, det betyder, at vi tager dekoratoren, som tager de argumenter, der står her. Vi kalder på den, så vi kalder på den her funktion, dekorator. Det skal resonere med en funktion, nemlig en dekorator, som jeg kan anvende på min oprindelige funktion, og den tildeler jeg funktionen herovre. Så udsagnet er, at dæk skal være en funktion, nemlig en dekorator, som tager en liste af argumenter. Når man kalder den, så resonerer den en funktion. Det er den funktion, jeg skal bruge til at kalde på min func-funktion. Og det er simpelthen det hele. De kan blive svære at beskrive, og næste eksempel er så eksempel på at lave en, hvor vi kan bruge det her til at typetjekke, men med forskellige typer. Så lad os kigge på eksemplet. Så vi vil gerne lave en decorate and first type, som vi kan bruge til at tjekke, om argumenterne til en funktion nu er de rigtige typer. Så hernede har jeg lavet en funktion print repeated, som skal tage en tekst og et heltal, og udskrive den her tekst bestandt til gang, nemlig en gang. Og hvis jeg kalder hello med 3, så skal den gerne skrive hello 3 gange. Det er bare teksten gang af sig selv 3 gange. Eller sat efter hinanden 3 gange. Hernede har jeg så forsøgt at kalde print repeat med 2 streng, hello og world, hvor end så bliver world. Og det vil jeg gerne have en fejlmeddelelse ud. Jeg vil gerne have en assertion error, at den her type er ikke som forventet. Det der, jeg vil gerne kunne skrive en force types, at det første argument skal være en streng, og næste skal være et. Og jeg vil gerne have det her blive hver gang i kaldefunktion, så tester vi lige om typerne er de rigtige. Det der en force types skal gøre. Så hvad er en force types? Ja, det var en dekorator. Den tager nogle argumenter. Den skal nemlig tage nogle typer her. Så dekorator argumenterne, det er de her typer her. Den skal resonere med en funktion, nemlig dekorator. Så jeg har defineret en funktion herinde, men den returnerer bare funktionen dekorator her. Den kalder ikke den. Den returnerer bare den funktion herinde. Når vi engang kalder dekorator, så vil dekorator-aks være de argumenter, vi nu har bundet til hernede. Så vil dekorator-aks være tuplen streng komma int. Så nu har vi fået lavet en dekorator. Den anvender vi så på print repeated. Så vi kalder dekoratoren med f, som er nu print repeated. Så får jeg ud, jeg får en funktion ud. Den er med min wrapper, og det er den, der bliver tildelt navn print repeated. Så når jeg hernede kalder print repeated, så er det virkelig wrapperen, jeg kalder. Og wrapperen, den ved, at f, det er den oprindelige print repeated funktion, og decorator arcs, det er de argumenter, jeg gav min oprindelige dekorator, en force type sætter. Så når jeg hernede begynder at kalde print repeated hello og 3, så er det, at stjernearks, det bliver til tuplen af en streng hello og en integer 3. Så stjernearks er en tuple længde 2. Det er nu først starten med at spørge om, her, hvor mange argumenter giver man over? Hvor lang er den her tuple? Ja, den er 2 lang hernede. Hvor lang skal den være? Den skal være lige så lang som ja, antal typer, jeg gav heroppe, så det var decorator arcs, det var så en tool her. Har de samme længde? Hvis ja, så har jeg angivet det rigtige antal argumenter. Ellers kommer jeg med en fejlmeddel. Det næste, det er, jeg skal tjekke, om hello er en streng, 3 er en 1. Så for hvert element i arcs, for hello og 3, skal jeg tjekke, om de tilsvarende typer i decorator arcs. Så der bruger jeg zip-funktionen. Således x først bliver til hello, og t bliver til string. Og så spørger jeg om, er x typen t, så var hello og typen string. Og for næste gang, så er x 3 og t int, er 3 typen int. Jeg tjekker for alle dem, jeg har den her list comprehension.
Og hvis alle lige her udsagn er sande, jamen så går jeg videre, og så kalder jeg min f-funktion, som er min print repeat, og oprindelig print repeat, med de her argumenter, hælder over 3. Her er hello world, den vil fejle op i den her linje, fordi at på det andet argument, hvor world, x er world, t er int, vil det her s-instance returnere false, så all vil være false, og derfor vil det blive kastet en assertion error, unexpected types. Og her er den der syntaktiske sukker, det her det bare står for. Man kunne have levet uden de her snabler og dekoratorer, bare ved at lave de her funktionsmodifikationer ved hjælp af den her syntaks, som vi altid har haft, men den her kode blev mere læsbar. Specielt slipper vi for at skrive funktionen func 2 gange. Så det var et eksempel på at anvende en dekorator med argumenter. Vi har lavet den her, og vi anvender den hernede. Anvendelsen er forhåbentlig, det var, hvad man forventer, ufattelig læsbar. Det at definere den, ja, det er en funktion med en funktion, som er en funktion lidt mere kompliceret. Nu prøver vi så at gå tilbage til et lidt simplere eksempel. Vi laver en timer decorator. Vi vil kunne tage en funktion. Her laver jeg en funktion, der er langsom. Den tager tal n, og så beregner den summen af alle tallene fra 0 til n minus 1. Vi tager alle ranges fra 0 til n, tallene fra 0 til n minus 1, og lægger dem sammen. Det tager forhåbentlig lang tid. Når jeg har gjort det, så skal den ud, hvad summen er. Det vil jeg så gerne gøre, tage fra i lige med 0 til 5. Den funktion kalder fra 0 til i lige med 0 til 5, og kalder den med 1 million gange 2 i 0, 2 i 1, 2 i 2, op til 2 i 5. Så vi forventer, at den her funktion, ja, den tager dobbelt så lang tid for hver gang, vi øger i med en. Jeg vil gerne måle tiden. Jeg vil gerne gøre det. Jeg vil lave en dekorator, timet, som vi bare skriver foran. Så målet er kun skrive bare foran hver funktion, jeg ønsker at time. Skrive timet, og det er så det, vi ser herover en anvendelse, at der kalder funktionen, og skriver, det er først, det er 1 million. Efter at have kørt funktionen, så skriver vi lige ud, hvor lang tid det tog. Det er det, og bemærkelsesværdigt, at den kan faktisk skrive navn på funktionen. Det vender vi lige tilbage til. Så vi kalder timet. Timet var en dekorator. Hvad var en dekorator? Ja, det var noget, der tog funktionen slow-funktion som argument. Så timet er en dekorator heroppe. Den tager et argument f. Vi skal returnere den nye funktion, som er den, der faktisk skal lave arbejde. Det er den, der hedder wrapper. Det er bare den, vi returnerer. Så slow function er i virkeligheden bare wrapper. Når jeg så kalder slow function hernede, er det wrapperen, jeg kalder med. Med f, min oprindelige langsomme funktion, som beregner summen af de her tal. Hvad skal wrapperen gøre? Ja, den skal starte med at finde ud af, hvad den aktuelle tid. Så skal vi kalde funktionen f. Kalde slow function, gør det, den nu skal. Og slut. Her er vi så givet alle argumenterne, som wrapperen får, så alle de argumenter hernede i kald, det er så kun et, men alle de argumenter, det nu måtte være, alle de keyword-argumenter, så har vi både brugt stjerne og dobbeltstjerne, så wrapperen kan både tage keyword og positionelle argumenter, og dem giver den så videre til f hernede. Når vi er færdige, ja, så har vi tiden, trækker to sider fra hinanden, og så udskriver vi her t på lang tid til 2. Det, der er interessant, det er, at enhver funktion, den har faktisk over den navn. Så hvis jeg nu lige vender tilbage til, hvor vi startede, så herovre definerede vi oprindeligt den funktion f, og der kan man så på f spørge under verdens navn. Så får man videre, at den hedder f. Og hvis jeg nu kalder i, så bliver den refereret til den samme funktion, så spørger jeg, hvad i's navn. Det er f, for det at f blev oprindeligt kaldt f. Så når vi sender funktioner rundt som argumenter og tildeler dem til variabler, jamen så bibevarer de det oprindelige navn fra, da de blev kaldt def. Hvad var navnet på l? Ja, l er vores oprindelige lambda-udtryk, så den har bare navnet lambda.
hvis man definerer funktionen ved hjælp af def-syntaksen, jamen så vil lige navn kunne tilgås ved hjælp af underscore underscore name, og det er det, jeg gør herover i det her eksempel. Gør det stort. Så her er jeg tilgår navn, udskriver tiden. Og så var det lige, okay, hvis f nu faktisk var en funktion, der returnerer noget, slowfunktion bruger så ikke resultat til noget her, men det resultat, der nu måtte returnere, det sørger vi lige for, at wrapperen returnerer. Så det var en dekorator til at måle tiden af en funktion. Anvendelsen simpel, definitionen lidt sværere. Lad os prøve at kigge på nogle af de indbyggede dekoratorer i Python. Så der findes en, der hedder property, og property er så ikke til funktioner, men til metoder i klasser. Så. Vi skal kigge på den her klasse. Vi laver en klasse, der hedder rectangle. Vi har en konstruktor her, en init-metode. Så når I kalder rectangle hernede, laver du et rectangle med bredden 3 og højden 4. Så bliver init-metoden kaldt med objekt, ny objekt, self, og width 3. Height bliver 4. Objektets width-attribut tildeler værdien 3. Height bliver tildelt værdien 4. Og nu har jeg fået oprettet det her rectangle-objekt. Det kalder jeg R. Og jeg så gerne vil have at vide, hvor stor det her rectangle er. Det er noget med bredde gange højde. Så kalder jeg R.area, så jeg kalder metoden area hernede. Den tager for os selv som argument. Så self.width plus self.height, det returnerer jeg. For at tilgå arealet hernede, så skal jeg kalde metoden, så jeg skal sætte de her parenteser. Og så kan man begynde at, det er et rectangle, det har en bredde og en højde, så hvis de er fixeret, så er jeg alt fixeret. Så det er ligesom man kan skrive r.width, r.height, så kunne man vel også kunne skrive r.area, uden at sætte de her parenteser. Det kunne vi have gjort, hvis når vi definerede funktionen heroppe, så sætte self.area lige med width gange height, og så slet den her funktion hernede. Men grunden til, at man gerne vil have funktionen, det er, hvis bredden og højden ændrede sig. Det kunne være, at man havde en funktion, der sagde, gør rektanglet dobbelt så bredt eller dobbelt så højt, og så ændrede arealet så. Og i stedet for at opdatere arealet alle de steder, man nu måtte ændre på width og height, så har vi den her funktion area, det returnerer den aktuelle størrelse, det her areal, rektanglet. Men vi vil gerne skabe af med de her parenteser her, det er, så vi bare kan skrive r.area. Og det er der, hvor property kommer ind. Det er så en dekorator, det findes i Python. Man kan bare skrive property foran, og så nu kan jeg så skrive r.area. Det er præcis den samme klasse, men jeg har bare tilføjet property dekoratoren her, og nu kan jeg skrive r.area. Det, der virkelig sker, den kalder stadigvæk en metode heroppe, area-metoden, og tager den aktuelle bredde og den aktuelle højde og gange sammen og returnerer. Men man kan undlade de her parenteser. Det her misbruger Python på det groveste, man giver noget læsligt kode. Properties ser også elegant ud. Men det er at virkelig at bruge alle de ting, man nu kan i Python, som man ikke kan i andet programmeringssprog. Det var en dekorator på en metode inde i en klasse. Vi først starter med at kigge på dekoratorer på funktioner, nu har vi set på metoder. Vi definerer dem ikke her, hvordan man skriver dem, men I kan se, at man kan anvende dem, og de findes i rigtig mange af de standardbiblioteker, man møder. Man kan også lave dekoratorer på klasser. Så hvis vi har en klasse A, som indeholder en masse kode, nu har den ikke noget kode, men så en klasse, der kan man nok lave en dekorator foran, og den kan man så lave flere dekoratorer, hvis man har lyst foran. Hvad betyder det? Ja, vi definerer bare klassen, som vi plejer. Det er en klasse A. En klasse med den værdi, det kan man faktisk give som argument, ligesom vi kan give funktioner som argumenter, så kan vi give klasser som argumenter til en funktion. Den her funktion, decorator 1, den skal vi nu returnere en ny klasse. Den kan vi så give som argument til decorator 2. Og den, hvis decorator 2 overresonerer klasse,
så tilvælger vi den til, eller den skal returnere klasse. Så funktionerne skal tage den et eller andet ind, som er en klasse, og returnere en ny klasse. Igen, man bruger styrken i Python til at kunne modificere online, hvad opførsel af en klasse. Det var en klasse, der går tur. De findes, og vi ser lige om lidt et eksempel på, hvor vi anvender en klasse, det kan også. Men et andet eksempel. Det findes et modul, der hedder Data Classes, og det har været undervejs i mange år, men i Python 3.7 blev det indført. Vi kender tupler. Det kan være svært at tilgå felterne, hvis man ikke kan huske rækkefølgen af dem. Der indførte man så for mange år siden name tuples, således at man kunne tilgå felterne på en tuple. Jeg skrev dot height for eksempel. Så det var en mellem... Det var ikke en tuple. Det ligner mere en dictionary, men det var ikke helt en klasse. Men nu har man i Python 3 indført det her data classes, og her kommer så et eksempel. Et simpelt eksempel, I kan trykke på linken, hvis I vil vide meget mere om det. Specielt Raymond Hettingers talk på Python, PyCon 2018, giver en rigtig god introduktion til og sammenligning med tidligere name tuples. Men lad os antage, at vi laver en klasse, den skal indeholde navne. Et navn, så vi laver en person, vi har nogle attributter, et navn, hvornår mødte man dem første gang, og hvor høj er de. Jeg vil gerne kunne lave en person, Donald Duck, som er forekommet første gang 1934, og som har åbenbart 3 fod høj. Så jeg vil gerne kunne oprette en person, så her kalder jeg konstruktoren på klassen. Person var en klasse, jeg kalder den med 3 argumenter. Normalt skulle vi så lave den endelig metode, hvor vi tildeler hver af de her 3 argumenter til hver af de her 3 attributter. Jeg skriver data classes foran, og så udnytte den her syntaks, man har i Python til at lave type-hints, så gør Python det for en selv, uden at man skal skrive mere kode. Så man skal bare erklære klassen, hvilke felter er der, hvilke typer er der. Man kan også skrive, hvad standardværdien, hvis man nu ikke angiver det tredje argument her. Jeg undlader height. Så hernede har jeg lavet en Mickey Mouse. Men jeg kun angivet 2 første argument. Jeg glemte at angive det tredje argument, nemlig højden. Den bliver så automatisk sat til unknown height. Hvad bemærker vi mere? Jo, person. Vi kalder klassen persons konstruktor, opretter et objekt. Det kan vi automatisk skrive ud til noget, der er læsbart. Så den her underscore string, underscore metode, den er automatisk blevet net for os. Så det, vi skriver data-klasser foran, det gør, at vi kan skrive bare felterne, hvad type de har, og så kan vi oprette klasserne i ud af landevejen. Vi kan skrive ting ud nemt. Vi kan tilføje attributterne person.name. Så data-class, noget nyt i Python, rigtig godt til at håndtere tupler med mange felter. Det kan lave mange mere ting. Læs dokumentation. Det var en klasse dekorator. En anden klasse dekorator, den finder til det bibliotek, der hedder FunkTools. Lad os antage, at vi gerne vil lave nogle objekter i en eller anden klasse. Her har vi så defineret en studenterklasse. Hver student har et navn og en student ID. Lidt nemme ID-fælden her i konstruktoren, men vi vil gerne kunne sammenligne dem. Så hernede laver jeg så 3 instanser af studenter, Donald, Gladstone og Grandma. Dem vil jeg gerne kunne sammenligne med at skrive, at Donald mindre end Grandma, Grandma større end Gladstone, og så fremdeles. Jeg vil gerne have de her sammenligningsoperatorer. Så det, her har vi 4 sammenligningsoperatorer. Hvordan er det faktisk, at vi definerer dem? Less than definerer jeg herovre. Mindre end er lige med. Den har jeg defineret herovre. Men de andre, less than, greater equal than og greater, dem har jeg ikke defineret herovre. Derimod har jeg så skrevet her FunkTools Total Ordering. Så hvis man fra FunkTools bibliotek anvender den her metode, der hedder
social ordering, eller det er en funktion, det er faktisk en dekorator, det er en klassedekorator, der tager en klasse, og så modificerer den. Så social ordering tager en klasse, og så ser den, okay, har vi defineret alle ordninger? Hvis ikke, så definerer jeg dem for dig. Det gør den ved at sige, okay, du skal mindst have defineret, hvad lige med betyder, så equal, og så skal du definere en af de fire andre operatorer. Hvis du kan gøre det, så tager total ordering og smider resten af operatoren ind for dig automatisk. Eller rettere sagt, den kalder equal og less than, og så afhænger af svaret, så returnerer den det, hvad man nu forventer, den skal returnere, hvis det er mindre end. Så hvis jeg har defineret less than herop, og jeg spørger, er noget større end, hvornår er noget større end, ja, det er, når det ikke er less than, så jeg kalder den her funktion for at finde ud af, at det ikke er less than, og det skal heller ikke være lige med, så den kalder equals-metoden. Hvis de begge returnerer false, så er jeg større end. Men det er det, functions total ordering gør, den sætter de her ekstra metoder ind i klassen. Dernede er defineret tre metoder, eller tre studenter, og herover laver jeg sammenligning med dem. Og så har jeg så defineret en eller anden mærkelig ordning herover, hvad den ordning er. Hvornår er ting ens? Det er, når de samme objekter, så når deres ID er det samme. Det vil sige, hvis to personer har det samme navn, jeg opretter to forskellige studenter, men de har det samme navn, så er det ikke den samme student. Så vil lige med fejle på det, jeg har sagt. Hvornår er ting ens? Ja, det skal have samme navn, og det skal være samme ID. Så det første test er faktisk overflødigt. Hvornår er ting less than? Ja, mit navn det er, hvad jeg har gjort her. Jeg har gjort et eller andet mystisk. Jeg har taget mit og name, så mit navn, det er splittet op. Så hvis jeg har nu et navn, det hedder Donald Doc, det kalder jeg så split på. Så nu har jeg en liste af Doc og Donald. Den tager jeg så baglæns rækkefølge, så først Doc og så Donald. Og dem sætter jeg så sammen, adskilt af komma lige med. Og det her vil tage Donald Doc og lave om til Doc, komma, mellemrum, Donald. Det betyder nu, at jeg kan sortere efter efternavn. Og jeg gør det præcis det samme med den anden, og så spørger jeg bare, om de her to strenge, jeg nu har lavet, for at finde mindst. Og hvis det nu viser sig at være ens, så skal den ene ID være mindre end den anden. Så, Grand Donald Doc, Doc, kommer før Grandma Doc, eller gør den. Ja, for Doc og Doc er ens, og så kommer Donald for Grandma. Grandma og Gladstone. Grandma hedder Doc, Gladstone hedder Gander, så Doc kommer for Gander. Så Grandma er mindre end Gladstone, så derfor er den falsk. Det er et eksempel på at definere de her metoder. Så det er functools, klassedekoratoren. Igen, nemt at bruge. Det er godt, nogle andre har implementeret det for. Opsummering. Vi mødte her, man kan skrive navn på en dekorator, for en metode, for en funktioner, for en klasse. Vi kunne gøre det i forvejen. I har så ikke set, hvordan man vil kalde en funktion på en klasse, men på funktioner, ja, det er bare højordens funktion, vi er med at gøre. Det vigtige er her, at vi kan tilføje funktionalitet. Vi kan en gang beskrive, hvad betyder det, at man skal lave plus one. Og så alle de steder, hvor vi har en funktion, vi gerne vil tilføje det, vi skal bare skrive det. Vi skal ikke ind og rette i funktionen, vi skal ikke ind og rette i kalden. Tilføje en linje i koden, så vi læser, at vi ikke har redundant kode. Vi havde dekoratorer i funktioner, klasser, klassemetode. Så det er tre forskellige former for dekoratorer. Konklusionen er, findes mange steder, de er nemmere at bruge, og de er lidt sværere at skrive. Næste gang, der skal vi så kigge på, hvordan vi kan lave dynamisk programmering. En måde at få programmer til at køre hurtigere, ved at bruge en bestemt dekorator, som hedder Memorize. Men det er næste forelæsning.